Vi står under Christiansborg Slot i det, der hedder Det Kongelige Festkøkken, som Hendes Majestæt Dronning Margrethe lige har indviet. Hvad er det, der er med det her køkken? Det er jo et gammelt køkken, som stammer tilbage fra, da det her slot det blev bygget. Det tredje Christiansborg stod færdigt i 1928. Så det er jo et køkken, som har gamle ovne og komfurer, hvor vi også har alt det her gamle kongelige kovertøj, som blev brugt rigtig meget i starten, men som nu er udfaset, man bruger det ikke så meget længere. Så derfor så har man samlet alt det kongelige kovertøj fra mange forskellige slotte her i festkøkkenet på Christiansborg. Og vi har ført det tilbage til, hvordan det så ud i 1930'erne, hvor der var rigtig godt gang i de kongelige kovergryder op til de store fester her på Christiansborg. Så man skal forestille sig, det er altså den 15. maj 1937, klokken er lidt i 8. Man træder ind i køkkenet, mens der er rigtig godt gang i festforberedelserne. Man er ved at tilberede en menu på 6 retter til den kongelige galamiddag, som foregår oppe i riddersalen her på Christiansborg. Der er 275 gæster inviteret, så der skal laves rigtig meget mad. Så der er selvfølgelig rigtig godt gang i køkkenet hernede. Bliver maden stadigvæk lavet hernede, når der er fest på slottet? Nej, det gør den så ikke. Altså det, som køkkenchefen gør nu om dage, det er at forberede så meget han kan over på Amalienborg, hvor de jo har deres daglige køkken. Der laver de alle retterne, og så godt som de nu kan der, så fragter de det herover. Så ryger det op gennem slottet med madelevatorer op til sale ved siden af riddersalen, hvor køkkenchefen indretter nogle mobile anretterkøkkener. Ja, her der har vi fiskekedler, hedder det. Og dem kan man se, der er forskellige typer af. Der er nogen, der er firkantede den her vej, og så er der nogen, der er aflange her. Og det er fordi, de er simpelthen bygget til forskellige slags fisk. Så de firkantede, det er til fladfisk som rødspætte eller her pikvar, som var typisk fisk og serverer til en kongelig galamiddag. Og herover der har vi så fiskekedler til de lange fisk, som laks, torsk og den slags. Duften begynder at brede sig her i det kongelige festkøkken, og nu er vi over ved ovnen, som jo ser noget anderledes ud, end vi kender den. Ja, det er jo nogle store ovne, og de er gamle. Det er gasovne, fordi vi er jo her i køkken fra 1900-tallet, så det er ikke gamle brændeovne eller noget den stil. Det er med gas, men alligevel er de af den gammeldags fasong. Og man kan se her, har vi også kæmpe store brædepander, som netop er lavet til ovne som de her, hvor der ligger kyllinger og syder, og det er til menuens fjerde ret, som er kylling parisienne. Det her er et noget anderledes kobberaggregat. Hvad i alverden bruges det til? Ja, her er de kongelige kokke i gang med at lave is. Det er jo femte ret på menuen, is royal. Og det var ikke helt enkelt at lave is her i 30'erne. Det var meget sjældent at have en fryser. Det havde man måske på et stort andelsmejeri, men ikke i et køkken. Så der skulle man lave sådan en frostblanding, som man ser her. Der består af knust is og salt i sådan en kæmpe kar. Og når man blander is og salt på den måde, så fryser det ned til minus 20 grader. Vi står her i et rum lige ved siden af køkkenet, og det ligner noget, jeg synes, jeg har set før. Ja, her har vi personalerummet, og det, som måske kan vække genkendelse, eller det ligner den stil fra en tv-serie som Downton Abbey, hvor man jo også følger både upstairs og downstairs, de fine mennesker ovenpå og deres fine fester, og så kommer man ned til personalet nede i maskinrummet nede i køkkenet og ser både, hvordan de laver mad og forbereder alting, men også, hvordan de har et socialt liv med hinanden og en gang imellem tager en pause. Nu står vi i blomsterrummet, og det er jo et af de rum, som stadigvæk bliver brugt. Ja, det gør det, fordi når der er store gala-middage her på Christiansborg, så er det her, at blomsterdekoratøren står og laver alle de fine blomsterdekorationer, som skal op på bordene i riddersalen. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.